Velkommen til den her lille podcast omkring sikker netdating. Internettet det er det helt perfekte sted, hvis man gerne vil stifte et nyt bekendtskab og finde kærligheden. Men desværre så er internettet også stedet, hvor der findes rigtig mange svindlere og rigtig mange plattenslagere, som bare vil for eksempel have fat i dine penge og snyde dig. Og jeg vil prøve at give dig nogle gode råd til, hvordan du undgår at ryge kløerne på sådan nogle platteugler. Noget af det, som florerer rigtig meget, det er falske profiler. Særligt på Facebook, der kan man nogle gange opleve at få en venneanmodning sådan ud af det blå fra en person, man ikke kender. Nogle gange kan det være en smuk ung kvinde, og det kan være tillokkende at starte en samtale med hende. Men bag ved den her falske profil, der lurer der sig ofte en svindler, som eventuelt vil have fat i dine kreditkortoplysninger, og som bare vil prøve at snyde dig. En af de ting, man kan gøre for at prøve at spotte, at det her det er en falsk profil, det er nogle små metoder, hvor man kan gå ind og krydstjekke. For det første, så skal man altid være på vagt, når man modtager en venneanmodning fra en person, man slet ikke kender, og som man ikke har nogen fælles venner med. Derefter så kan man gå ind og prøve at se den her profil lidt efter i sømmene. Noget af det, man kan gøre, det er at gå ind og se, jamen har personen reelt set en venneliste? Og de her falske profiler, der vil man rimelig hurtigt konstatere, at vedkommende har ingen eller ganske få venner. Og det tyder på, at det er en profil, der er falsk. Nogle gange vil man også kunne se, at navnet det kan have en lidt sådan udenlandsk klingende karakter. Og det er ikke for at sige, at svindlerne de er udlændinge, men rigtig meget internetsvindel kommer faktisk fra eksempelvis de gamle sovjetstater eller fra Vestafrika. Så det er vigtigt at være særlig på vagt, hvis der kommer noget med noget udlandstekst. Og ligesom phishing mails, som er sådan nogle fup-mails, så kan man også opleve, at det her sprog, det kan egentlig stå på dansk, men det kan være rigtig dårligt oversat. Så det er også en af indikatorerne på, at der er tale om fup. Det er selvfølgelig en svær balancegang, det her med at stifte bekendtskaber på nettet, og at man jo egentlig skal møde nogen, som man ikke kender. Og det kan jo være sådan lidt intimiderende at skulle starte en samtale med en person, som er vildt fremmed. Men et rigtig godt råd, det er at gå langsomt frem, hvis personen er sådan meget busende i forhold til, at du skal udlevere nogle oplysninger om dig selv. Det kan også bare være telefonnummer eller adresse. Det behøver ikke nødvendigvis være kreditkortoplysninger. Så er det også vigtigt at være på vagt og følge sin mavefornemmelse og bruge sund fornuft. Generelt så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man ikke udleverer sine personlige oplysninger. Særlige NemID-oplysninger, kreditkortoplysninger er yderst fortrolige personlige oplysninger, som ikke under nogen omstændigheder må komme i andres hænder. Derudover så synes jeg også, at det er rigtig vigtigt, at man får opbygget en eller anden tillidsfuld relation til den, man skriver med. Og når man har en korrespondance med en person, for eksempel på internettet, så er det jo rigtig fint, at for eksempel benytte sig af det mailsystem, der kan være på for eksempel en datingside, hvor man simpelthen skriver breve til hinanden inde i systemet, og på den måde ikke udleverer oplysninger om telefonnumre eller Facebook-oplysninger eller e-mail-oplysninger. Når man så har fået etableret en eller anden form for tillidsfuld relation, og man har en god fornemmelse af, at den person i den anden ende er reel
og findes og ikke har nogen dårlige intentioner, så kan man måske gå over til at kommunikere via andre kanaler. For eksempel Facebook Messenger eller på SMS eller telefon. Og man kan jo også simpelthen, når man føler, at man har opbygget en eller anden form for relation, udveksle telefonnummer og ringe til hinanden. Og på den måde sådan lige få en fornemmelse af, jamen, hvordan er vedkommende at snakke med. Hvis det kommer dertil, at man skal mødes fysisk, så synes jeg også, det er vigtigt, at man tager nogle forholdsregler der. Et godt trick er, at hvis man har planer om at mødes med en fremmed person, så gør det på neutral grund. Det er ikke nødvendigvis fordi, at man skal frygte, at der sker et eller andet med en. Men det kan også bare være, hvis der er dårlig kemi, når man mødes, at det kan være fordelagtigt, at man ikke har inviteret vedkommende hjem i sin lejlighed eller sit hus, og egentlig gerne vil have, at den her date den afsluttes med det samme, fordi at der er dårlig kemi. Så fordelen kan være, og det gode råd, at man mødes ude i offentligheden et neutralt sted, for eksempel på en café eller kaffebar eller går en tur, og på den måde ser hinanden anden. Når du tager afsted på en date, så kan det være rigtig fint at lige fortælle en ven eller et familiemedlem, at du skal ud og mødes med en, som du ikke kender, for lige at tjekke op på dig, og for at sikre, at du er i gode hænder og i gode behold, når daten den er slut. På selve daten, så er det jo også rigtig vigtigt, at man mærker efter sine grænser og går frem i et tempo, som føles rigtigt. Og i forhold til det her med at kommunikere på nettet, så kan man også ret hurtigt få en fornemmelse af, hvad er det for en person, der er i den anden ende. Og når man skriver sammen på nettet, så er det rigtig vigtigt, at man holder en god tone, at man skriver, som man også vil tale sammen, altså at man har en respektfuld tone over for hinanden, og på den måde undgår at komme til at skrive noget, der kan støde den anden person. Når man dater på nettet, så gør man det jo ofte i anonym form, hvor man har en anonym profil. Og det kan jo være rigtig fint, fordi man så på en måde fastholder, at det godt må være lidt hemmeligt, og at man har en fortrolighed omkring den her kommunikation. På den anden side, så kan den her anonymitet også give nogle udfordringer i forhold til sikkerhed, fordi at plattenslageren jo egentlig også kan gemme sig bag de her anonyme profiler. Nogle datingsider har CPR-verificering, som sikrer, at der ikke er tale om falske profiler. Det kan være en fordel. Men så kan det også få nogen til at holde sig væk fra de her datingsider, fordi de gerne vil anonymiteten. Så det kan både være godt og skidt. Det med at date, det skal generelt være sjovt og spændende, og derfor er det vigtigt, at man er opmærksom på nogle af de her ting omkring IT-sikkerhed, så man ikke får en dårlig oplevelse med det. Og ikke bliver snydt. En ting er, at man kan risikere at blive franaret penge og personlige oplysninger. Det er den ene del af det. Det findes der rigtig meget af ude på nettet generelt i forhold til falske mails og links, man ikke skal trykke på, og
Hvis der er vedhæftninger i e-mail, så skal man selvfølgelig undgå at åbne dem og trykke på noget. Så det er jo sådan generel IT-sikkerhed. Men i forhold til dating, der er egentlig lidt mere på spil, fordi det jo også kan handle om, om følelser og forventninger til, at nu er der måske en fløjt eller noget kærlighed under opsejling. Og der kan det jo være ekstra træls, hvis man bliver skuffet og bliver snydt af en falsk profil, som egentlig har nogle dårlige intentioner. Så derfor er det vigtigt, at man ret tidligt i datingforløbet prøver at gøre sig nogle tanker omkring de her gode råd, som jeg har givet jer i dag.